Jeg ved ikke, om du fik set min video i går, men den handlede om målsætninger. Og i dag, der var jeg på LinkedIn og så en, der havde skrevet et opslag og tænkte, ham der, der kunne sgu godt være noget synergi der. Så jeg skrev til ham og foreslog en kop kaffe. Og så ringede han til mig en par timer efter og sagde, ja, helt sikkert, lad os mødes, og skal vi mødes på fredag klokken 2. Og det var bare mega fedt, fordi at det slog mig, at hvis du skal nå din mål, så skal du også gribe alle de chancer, du får. Og du skal også skabe dine chancer selv. Så det der med at aftale, hvornår I skal mødes, altså i stedet for at sige, at jeg vender tilbage og bla bla bla, nej nej, frem med den telefon og den kalender, når I snakker sammen, og så få en aftale i kalenderen, fordi så bliver det også til noget. Ja, lad os se, hvor det ender, og hvordan, om der er synergi eller hvad søren. Men i hvert fald fik jeg da et kaffemøde i kalenderen, og det er om ikke et skridt på vejen til at nå månedens mål. Ha' en dejlig aften, og husk at sige videre. Fortæl videre med den her iværksætterlivs YouTube-kanal. Vi ses i en af mine andre videoer, og have en rigtig dejlig aften. Hej hej!